så forkert. Godt, never. Nej, mere. Sådan. Nikolaj, go. Ej. Det er pinligt at stå her. Fuck, mand. Det er rigtig pinligt, I gang, Nikolaj. Det er også bare sådan, det er de kunne stå. Fuck, mand. Der er hår. Ej, der er graft med hår i lort. Det er en græsstrå. Ja. Mere, Nikolaj. Tag en ordentlig klump for fanden. Er du kæft? Det skal ikke være en lille bitte smule. Det vil... får ikke så før færdig, men spag. Ej. Jamen, du fik de dårlige over det lort der, ikke? Lort, der stinker. Det er kraftedme ulækkert, det her. Ej, det er dig, der snart holder kameraet. Ja, det er Kan du se, kraftigt. hvor du filmer det? Ja, jeg får det. Ja. Ej, du er på trøjet. Ej, Nikolaj! Ja. Det var ikke af. Virker ikke. Ikke af.